Hej alle sammen, velkommen til en video. I dag skal jeg vise hvordan man får Optifine. Og det er faktisk bare sådan her. Det er mega nemt. Du søger på Optifine, og så du søger på Optifine. Rigtig nemt. .net. Og så rører du lige herind. Og det her, det står nok ikke ved dig, så trykker du bare lige her på downloads. Og så skal du trykke på vis eksempel på vers. Ja, lige meget. Og bare lige, jeg får også 60 meter på dansk, og jeg ved ikke hvorfor det er det. Men ja, så trykker på den. Skal vi se her, så står der Optifine 1.16.1 HDUR lige meget. Så trykker jeg her på hent. Så kommer jeg herhen. Skal jeg lige vente i nogle sekunder her. Så trykker vi på skip, fordi at det gør vi bare. Download preview. Jeg ved ikke lige hvorfor det tager så lang tid. Det gør det så åbenbart bare. Altså åbner, det er færdigt. Eller open. Yes, så er det bare behold. Der sker ikke noget ved det bare lige. Så kommer vi herind. Så er det så installere, install, sådan der. Og nu har jeg så installeret, så stod, det så man så ikke lige, men der stod Optifine successfully installed, tror jeg nok. Jeg tror det er sådan. Så kommer vi herind, og så har vi så Optifine. Og så må jeg sige en anden dag, hvordan man får X-ray, men ja. Og så så kan jeg så lave en anden video, som fortæller, hvordan I får shaders. Og bare lige, jeg ved godt, at når jeg viser jer shaders, så står det til 1.15.2, men de kan jo også godt bruges i 1.16.1. Men tak fordi I så med på den her video. Og husk at like, subscribe og kommentere, hvis jeg skal lave flere tutorials. Så vi ses.